Ja, så blev det et par dage i København, hvor jeg er nede og forberede et kursus, en workshop for fotografer og folk, som gerne vil have lidt mere ud af det kamera, de har for før, uanset om det er kompakt kamera eller spejlerflex, om det er mobilkamera eller hvad du har. I dag har jeg været rundt og finde nye locations. Meget kender jeg fra før, men det er altid godt at få lidt nyt ind, lidt nyt inspiration. Så for at begynde at komme hernede, det er dejligt, og jeg glæder mig til, at jeg skal hernede i løbet af foråret og have et par workshops med folk fra Danmark, Sverige, Norge og måske andre steder. Kurserne, jeg holder, de er på min version af dorsk, dansk-norsk. Men efter ønske kan det selvfølgelig være på engelsk og tysk også. Jeg håber, der er interesse for at være med, og er der noget, du lyder på omkring denne workshop eller en anden workshop, så send mig en PM, send mig en mail, spørg. Jeg håber at se dig på et af mine kurser. Velkommen.